Hvad så? Andy Fox her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen til Lolland og Falsters mindst besøgte station. Det her, det er Avnede. Er det ikke et godt sted, jeg har fundet egentlig? Stationen i baggrunden, mig der står her. Det er et rigtig godt sted. Det her, det er Avnede station. Og i 2022 så den her station et besøgstal på kun 4.295 passagerer. I forhold til mange af vores andre stationer, så er det her ikke noget lille tal. Men stationen her, den er også temmelig ny og servicerer faktisk et sizable community i forhold til, hvad vi plejer at høre ved. Der ligger en stor by, der understøtter den her stations opland, så det gør der ikke de fleste andre steder, vi er. Stationen her, den åbnede i 1991, og den blev også bygget i 1991. Men der lå før et lille billetskur hernede, som sidenhen er blevet revet ned og er blevet erstattet med et venteværelse. Men ellers så lå og ligger stationen faktisk her, som den blev bygget. Jeg tror faktisk heller ikke, at stakittet og sådan noget her er blevet malet siden da. Det ser rigtig godt ud. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Den her station her kan jeg bedst beskrive som en britisk station, der ligger i Danmark. Den ligner en britisk jernbanestation. Og faktisk så er der noget helt specielt over alle de stationer, jeg har været ved her på Lolland og Falster. De ligner alle sammen noget, man måske vil finde i et lille tysk samfund eller et lille engelsk samfund, men ikke så meget i Danmark. Stationerne er ikke særlig rå og kolde, ligesom vi ser mange andre steder. De er blevet gjort noget ud af. Der ligger små stakits, venteværelser, fint malet i små grønne og rødlige nuancer. Det ser rigtig godt ud. Det her er Avnede station, og lad os kigge på, hvad Avnede station har at byde på. Her kan du se køreinformationer om afgangen, og hvad klokken den er, og hvornår det næste tog det kommer. Så er der en lille skraldespand og rejsekort terminal. Det går meget ud af, at stationen her er videoovervåget. Og det er mange små stationer rundt omkring i landet, der ikke er det. Så det er godt at se, at der er sikkerhed på stationen, i modsætning til mange andre stationer, vi har været igennem. Det her er venteværelset på Avnede station. Der er et lille tavle her med information om køretider og om cykler. Der er en bænk. Der er et overvågningskamera. Det ser man ikke mange steder. Og så er det egentlig bare et læskur. Det er en meget lang station. Den er 80 meter. Det ser man ikke så tit herude. Endnu en gang, så skal I have tak, fordi I så med på den her video. Husk at smide et subscribe, like videoen og tryk på klokkeikonet for at se nyt indhold, der bliver lagt op her på kanalen. Jeg rejser ofte rundt i hele Danmark og filmer diverse stationer og jernbaneinfrastruktur fra hele landet for at vise jer, hvad man kan finde omkring her. Og det her, det er blot den mindste station på Lolland. Jeg kan vide, hvor min næste destination er. Find ud af det. Tryk på klokkeikonet. Vi ses næste gang, folkens. Hej hej.